Det her, det er så de nye sejrssandwich. Kan du fortælle om, hvad der er i dem? Ja, det er faktisk kroppens sandwich. Det er en, vi har udviklet i samarbejde med Sejers Konditori. Og de har været så venlige at lave en helvedes masse sandwich til os i dag, så alle kan smage den her sunde sandwich med pesto, forskellige slags salat, babyspinat, noget kalkun, noget sprødstegt serrano-skinke og så lidt mere pesto. Så det er faktisk en sund omgang, og så den smager super godt. Og så er der noget med, at man kan få rabat nede i Sejersberg? Ja, det kan man nemlig. Hvis man viser sit medlemskort, så får man en kildevand gratis med. Det er meget godt lige til at... Og hvis den skulle være en lille smule til, hvad den ikke er, så får man lige sådan en kildevand med. Super. Godt initiativ.